Hej, du er med Isolink på arbejde. Det er sådan et setup her. Hvis man er lidt nørdet, så synes man nok, det er lidt sjovt. Men vi har en blæser her, der sætter tryk. Det er 90 pascal, sætter vi på. Og trykket, det går så over her. Flowet går over i boksen her. Og inde i boksen er der en røgkanon. Og luft og røg, det ryger så videre ind igennem her og ned under tagpappen. Der har været nogle udfordringer her, hvor man har fået vand ned under, etager ned under, og man har simpelthen ikke kunne finde ud af, hvor pokker det her hul i taget er henne. Og med det her setup, der vil I kunne se, at ja, selve tagpappen er måske nok faktisk ok, men det er de her søjler, der holder drivhuset af. De er faktisk pænt utætte. Og se herovre. Og det er klart, så kommer der jo vand igennem her og ned i etagen nedenunder. Så det duer simpelthen ikke. Alt herfra. Kan I have en god dag. Hej.